Og så er vi tilbage igen. Sig noget, Sofie. Sofie kender ikke banen. Kender ikke den her bane. Puh. Jeg vil lige understrege, jeg er level 1, og alle andre de er omkring 70. 80. Nej, jeg er flere på stiget. Der var en level 9, så jeg er ikke helt nu. Det kommer an på, hvilket prestige han er i, Sofie. Ja, nu føler jeg mig altså ensom. Vi er sammen med Jesus. Ja, faktisk. Han hedder Jesus. Jesus. Ah, vi er også sammen med nybegynder Kisi. Du er ikke helt alene. Fuck. Nej, hvorfor skal jeg vælge noget? Jeg skal vælge. Hey, det er våben, jeg frejer et bro af dig. Jeg løber efter Ben. Hvor er Ben? I skal ikke forvente noget sygt. Nej. Ikke fra min side af, i hvert fald. Nej, heller ikke fra min. Jeg er død 2 gange. Jeg døde allerede. Jeg er død 3 gange. Ben! Jeg gider ikke bruge den. Kan jeg høre høns? Fordi der er høns. Hvorfor der er kranium? Den, der skyder til mig! Fuck. Bare gem dig, Sophie. Pas på dig selv. Ah, jeg døde igen. Okay, jeg døde igen. Det her, det kommer ikke til at gå særlig godt for os. Det er direkte lort, at jeg nu spiller så dårligt. Det kan jeg så sige, at det her er det heller ikke, men nej, så løber jeg tør for ammunition. Hvor går det her lort til? Selvfølgelig, det er min dårligste match ever, jeg selvfølgelig filmer. Yes. Jeg er død 6 gange med for det eneste kill. Jeg kan ikke se, om de er med mig jo. Du skal bare skyde efter dem. Hvad nu, hvis det er for vores eget hold? De mister ikke liv. Au, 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 jeg er blændet. Jeg fik et kill, nu er jeg fucking syg i hovedet. Jeg døde igen. Hvordan kan det passe? Kæft, vi har en dårlig kamp. Det må man sige. Er vi i Japan eller sådan noget egentlig? Nej, det ved jeg egentlig ikke. Hej, Sophie. Hvorfor skyder du efter mig? Fordi du fortjener for skud. Det var ikke pænt sagt. Ej, jeg ved det. Jeg kæmper er fucked. Au, au, au! Der er en, der skal efter mig. Jeg kan ikke se hvem. Dræb mig, Sophie. Drab. De skal bare dø helt på en måde. Løb, Sophie! Ja. Jeg fik care package. Ben, ikke løb, løb, nip, flyv. Pas på den anden dør, Ben, du skyder derfra. Nej, de kommer overan. Vi er færdige, så vi er tabt. Vi er tabt. De one-hit killer mig jo. De er syge ordentligt i bolden, dem her. De har ingen manier. De skyder på en pige. Og så kommer der en, der hedder Thea, jeg gennemhuller bare personen. De er ingen manerer. Jeg spiller selvfølgelig min kat endnu. Au! Jeg ligger i toppen, og jeg har en gigantisk fuckerscore. Det siger en del om den her kamp. Kom her. Sådan skønt. Men, der er en ny kamp. God idé. Vi ses i næste episode af Ben og Sophie for Høvl i Modern Warfare 3. Hvad? Er det ikke rigtigt? Vi ses i næste episode af Ben og Sophie for Høvl, eller noget andet. Jeg ved ikke, hvad det kommer til at hedde. Jeg fik et skilt. Jeg stiger bare overhovedet ikke level. Mærkeligt. Vi slutter den episode. Sig noget. Sig farvel, Sophie. Hej, YouTube!